Dennis, mand. Velkommen til de her nyheder. Ja, tak. Men inden vi starter nyheden, vil jeg lige sige, at jeg har lidt hår på min trøje, og det bliver undskyld for. Min hund, Ricky, altså nyhedshunden Ricky, den der opsnuser alle de lækre nyheder. Det er vores nye hund, Ricky. Den hund, den fælder lidt, så ja, jeg vil undskyld. Men det her, det er simpelthen nyheder for mindre YouTuber. Så lad os nu bare tage og komme i gang. Husk nu lige at trykke subscribe, hvis I ikke har gjort det indtil videre. Og hvis den her er interessant. Ja tak. Nå, så efter det jeg sagt, så vil jeg sige, den fyr I ser heromme bagvæk også. Ham der, han hedder MC Christensen. Han laver kun engelsk indhold for tiden. Hvor er den danske kanal? Vi mangler den. MC Christensen, come on. Du kan jo godt, jeg ved du kan. Du har lavet danske kanaler før. Du arbejder også stadigvæk for en dansk kanal, men alligevel. Engelsk. Kom nu, dansk. Dansk. Yes. Vi er jo danskere, så lad os da køre dansk. Og så har vi hørt nogle små nyheder fra en, der hedder Magnus Bold Jensen. Den fyr, I ser i baggrunden her. Han laver lidt forskellige, så der er gaming og sådan noget. Men jeg vil lige sige de små ting om ham. Det er, at han har snakket lidt om, at han gerne vil lave en adventskalender. Undskyld, jeg kigger derover nogle gange, men jeg skal lige holde øje med jer i fokusion. Ja tak. Nå, han har snakket om, at han vil lave en adventsjulekalender. Altså en adventskalender, der kommer hver advent. Og hvis I stemmer for, at han skal lave en adventskalender, så synes jeg simpelthen bare, at I skal huske at trykke like på den. Hvis I liker den her, ikke også? Så skal jeg lige tage en ordentlig snak med Magnus Bold Jensen om, at det skal han bare gøre. Det kunne være lækkert, at han lige tog sammen og gjorde det. Men ved I hvad? Jeg tror ikke, der er specielt flere nyheder anden herude i Skovskov her, ikke også? Vi fik lige filmet en sammenkørsel med et par biler. Det var en lille ulykke, men den får I lige at se her. En lille ulykke. Brems. Og velkommen tilbage. Men nu er det endelig blevet tid til det aller vigtigste. Vejen, vi har herude, ikke også? Den er de kommet i gang med at reparere. Det tager jeg hatten af for, hvis jeg havde en hat på, men det har jeg ikke. Men hvis jeg havde, så tog jeg den af. Fordi jeg vil sige mange tusind tak for, at kommunen har valgt at sætte en ny arbejder til at lave den. Eller de sagde, han var praktikant, men altså, han er kommet nu og lave en vej. Så det er fint. Jeg tror, de er ved at være færdige med den. Skal vi ikke lige prøve at stille ud til den? Hov, er vi igen? Nå, okay. Ja, jeg er så ham praktikant, der startede med at skal lægge de her sten her, ikke også? Dem har jeg startet med at skulle lægge, og jeg har altså lagt hele to sten i den her uge her. Jeg har fået ugens bonus for at lægge de to sten. Jeg er blevet erklæret som den bedste arbejder. Det er jeg så glad for. Så jeg er rigtig glad for, at kommunen valgte at stille mig i det her arbejde her. Det er jeg rigtig glad for. Er du på igen? Ja. Ja, det er jo det, jeg siger. De kommunearbejder, ikke også? De laver ikke rigtig noget. Men jeg synes, det er godt gået af ham. At han har lagt to fliser i den her uge. Det er jo fantastisk. Det er fantastisk. Det tager jeg hatten af for, hvis jeg havde en hat. Jeg har ingen hat, desværre. Men jeg tog hatten af, hvis jeg havde. Og så skal vi stille over til vejret, og vi har fået en ny vejrvært, eller en, der snakker lidt om vejret. Hvad vejr der kommer nu? Hvad vejr der kommer i morgen? Hvad vejr der kommer i fremtiden? Lad os så gå over til Magnus Bold Jensen. Lad os se, hvad vejr han siger, der kommer. Der kommer noget efterår og noget vinter og noget start forår. Det lover godt, det vejr. Det er jo sådan liv og landvejen. Det er noget, man kan forstå. Det er gammeldags dansk. 100% dansk, så har vi forstået det. Det er godt. Og så vil jeg bare sige, tusind mange tak til alle jer boys, der har set med i den her video her, og håber I har nydt den lidt. Og husk nu, de fleste ting jeg siger i de her videoer, samt mange af de andre videoer, ikke også? Det er for sjov, det er en joke, det er ikke noget alvorligt, ikke noget personligt, det er en joke. Så det er spøgelset, lad os komme videre. Husk lige at trykke like, hvis det var interessant, og abonner, hvis det er noget I vil se mere af. Og hvis I abonnerer, ikke også, husk at trykke klokken på den anden, så får I ikke altid en besked. Men jeg vil sige, tusind mange tak. Vi ses.